Forberedelsen til Tifon har været i gang i cirka et års tid, hvor vi har været i gang med at designe, hvad der skulle forestille, men selve produktionen har vi været i gang siden i sommer. You took your time to come back this time. Selve Tifon er den største, der nogensinde har set i Danmark. Den bliver cirka dobbelt så dyr, som noget, det vi overhovedet har lavet indtil nu. Store Tifon mod FCK sidste år i december kostede ca. 150.000, hvor den her løber op imod 300.000. Så som I nok kan fornemme, så er det en noget større proces, der har været i gang, og det kan også kun lade sig gøre, fordi der er så mange, der har doneret så mange penge i forhold til, hvad der tidligere har været. Effektivt har vi i hvert fald brugt en 3-4 uger i streg, hvor vi har arbejdet hver eneste dag på det. Og vi har typisk været en 25-30 mand i hallen hele tiden. Okay.